Har du problemer med urininkontinens i forbindelse med sport eller når hverdagen er aktiv? Kan et hjælpemiddel, som holder din blære løftet og dit urinrør lidt knækket, være noget for dig? Der findes både specielle kontinensringe og specielle tamponer, som kan sættes op i skeden. En kontinensring er en rund ring af silikone, hvor der nogle gange sidder en knup fortil. Ringene kan have forskellige størrelser og en fagperson skal hjælpe dig med at finde den rigtige størrelse. Når man sætter ringen op i skeden, sættes den i spil mellem dit kønsben og din livmormund, og derfor skal den hverken være for stor eller for lille. Er der en knop på, så vendes knoppen fremad, så urinrøret presses frem mod dit kønsben. Du kan selv lære at sætte ringen op i skiden og tage den ud igen, men hvis ikke du selv vil gøre det, kan ringen blive siddende op til tre måneder ad gangen, og din læge kan skifte den for dig. Har du været i overgangsalderen, anbefaler man at bruge lokal østrogen i skiden, så slimhinden ikke bliver irriteret af ringen. Man kan også afprøve en kontinentstampon. En kontinentstampon er en tampon af skum, som kan være til engangsbrug eller til genanvendelse. Er dit problem kun ved særlige lejligheder, kan du afprøve en tampon. Tampongen virker som ringen, men du kan købe tampongen på nettet eller i en specialbutik. Som regel kan man købe en prøvepakke med forskellige størrelser og afprøve, hvilken tampon, som passer bedst. En kontinentstampong kan blive siddende i skeden i op til 12 timer. Du kan prøve at se under links, hvis du er nysgerrig efter at afprøve en kontinentstampong. Nogle kvinder er tilfredse med at bruge et bind, f.eks. når de skal dyrke sport. Sørg for at bruge et bind, som er beregnet til at suge urin, da et urinbind suger bedre end et menstruationsbind. Man kan efterhånden købe bind i de fleste butikker. Find den størrelse, som passer dig bedst.